Denne video demonstrerer et digitalt sagsbehandlingsforløb med diverse korrespondancer mellem kommune og borger og omvendt. Først vises, hvordan en borger skriver til sin kommune, kommunen modtager mailen og journaliserer den på en sag. Så vises, hvordan sagsbehandleren besvarer borgerens henvendelse via den digitale postkasse. Så besvarer borgeren mailen, som automatisk bliver journaliseret på sagen. Til sidst viser jeg, hvordan man sender et allerede oprettet dokument fra en sag til den digitale postkasse. Jeg vil i videoen have 3 kasketter, det vil sige være 3 forskellige aktører. Borgeren, der sender mailen, den ansatte i kommunen, som modtager og viderefordeler mailen, og til sidst sagsbehandleren i kommunen. Nu er jeg borgeren. Borgeren åbner sin digitale postkasse, går til indbakken og vælger ny post. Så skal jeg vælge den myndighed, der skal modtage. I det tilfælde her er det Odense Kommune, jeg bruger som eksempel. Og førtidspension. Jeg skal vælge et emne. Det er en ansøgning. Og jeg skriver lige en overskrift på min ansøgning. Hvis jeg allerede havde skrevet ansøgningen, så havde jeg mulighed for at vedhæfte den som en fil. Men det har jeg ikke i det tilfælde her. Så nu trykker jeg send. Og jeg får en meddelelse om, at mailen den er sendt. Så trykker jeg luk og vender tilbage til min indbakke. Så er der kun tilbage at vente på, at kommunen svarer. Nu skifter jeg kasket og er den ansatte i kommunen, som står for modtagelse og viderefordeling af post. Så jeg åbner min fællespostkasse her, og der ligger der en ny mail. Den tager jeg og trækker over på den sag, den hører til. Jeg slipper. Bliver spurgt om, er du sikker på, at det er den her sag? Det er jeg, så jeg klikker OK. Og får at vide, nu er dokumentet gemt på sagen. Så nu er det op til sagsbehandleren og videre, at tage sagen videre. Nu er jeg sagsbehandleren i kommunen, og jeg kan se, at der er kommet en ny mail. Den vil jeg godt besvare, så jeg klikker nyt dokument. Jeg vælger en digital postforsendelse og siger OK. Så skal jeg lige angive, hvem det er, jeg skal sende til. Her der kan jeg klikke borger. Så får automatisk personnummeret ind. Jeg vælger at fjerne dokumentnummeret i titlen, fordi titlen må maks være 50 tegn langt. Så hernede i dokumentteksten kan jeg skrive det drejer sig om. Og så klikker jeg på ikonet heroppe. Nu går jeg lige ind i den igen. Læg mærke til, der er kommet ny status, der hedder aflevering til digital post. Det vil sige, at nu er den i gang med at komme ud til borgeren på den digitale postkasse. Når mailen er blevet sendt til borgeren, så skifter dokumentet automatisk status til afleveret til digital post. Nu er det så borgeren, der skal svare. Nu er jeg igen borgeren. Jeg har fået en mail fra min kommune. Den åbner jeg, og jeg skal besvare den. Så jeg klikker lige besvar og skriver lidt tekst her. Kære kommune, her er med ansøgning med venlig hilsen en borger. Og så vil jeg vedhæfte min ansøgning.
siger OK og trykker send, og igen får jeg meddelelsen om, at den er sendt. I den første henvendelse fra borgeren blev mailen viderefordelt fra en fælles postkasse over til sagen. Det er ikke sket nu. Nu er dokumentet automatisk blevet journaliseret ind på sagen. Jeg kan åbne det, og jeg kan ændre i titel eller skrive noget på postlisten, og så ændre min status til færdig. Derudover så er der i fællespostkassen kommet et dokument, og jeg kan se, at der er en mail, der er blevet autojournaliseret. Det sidste, jeg vil vise jer, er udbyggelsen af vores send-knap. Jeg markerer et dokument, jeg godt vil have sendt, trykker på knap send, så er der 2 nye muligheder: send som digital postforsendelse, det vil sige en ny en, eller bare send til digital post. Den sidste vælger jeg. Så går jeg ind og siger, at det er modtaget til det her personnummer, der skal have den, og jeg kan skrive hernede. Her med notat som aftalt. Og lige fjerne den der medtaget doc-nummer og sige OK. Nu bliver notatet automatisk sendt ud til borgeren i borgerens digitale postkasse.